Her er lokationerne fra filmen Frøken Nitouche fra 1963. Filmen er med Dirch Passer, Lone Hertz og Ebbe Langberg. Vi starter her i Fredensborg, hvor Celestin, spillet af Dirch Passer, han kører på Væltepeteren på den her vej her, og der kan man kende Højsager Møllen over i venstre side af billedet. Stedet er godt nok groet noget mere til, siden at filmen blev optaget. Her er stedet, hvor ritmesteren han skal hen og besøge frøken Corinna. Og det foregår her i Dragør. Og ved dette hus. Her er nogle scener fra Jægersborg Kaserne i Gentofte. Kan man i hvert fald også kende stedet, også huset her i baggrunden. Så er vi tilbage i Dragør, og det er her, hvor Rasmus, spillet af Paul Hagen, som er ritmesterens oppasser, han rider rundt og leder efter Pasberg, spillet af Ebbe Langberg. Og der fornemmer man godt, han er damernes ven. For Paul Hagen skal rundt og spørge ret mange steder efter ham. Han kommer blandt andet også forbi dette sted her. Prøv at lægge mærke til døren. Det er den samme fra filmen af. Også her er stedet til at kende. Det er utroligt smukt ude i Dragør, og lokationerne for alle de steder, hvor Paul Hagen han kommer rundt her, de ligger meget, meget tæt på hinanden, så det er helt sikkert et besøg værd. Og han ender så her med at nå frem til Det Hvide Lam. Og der finder han Pasberg her. Og her er en scene, hvor Pasberg står og snakker med Charlotte Borg, spillet af Lone Hertz, som kommer lige fra klosteret. Selve klosteret var en opbygget kulisse, så den er ikke til at finde. Her er en anden scene, hvor Celestin og Charlotte Borg ankommer til hotellet, hvor de skal bo. Her er et andet sted i Dragør. Det er her, hvor Lone Hertz hopper ud af vinduet. Og det er vildt så meget, at stedet ligner sig selv og bygningerne siden dengang. Her er jeg taget til Næstved for at filme på Grønnegades kaserne, hvor flere af scenerne fra Frøken Nitouche er filmet. Men desværre måtte jeg sande, da jeg så kom frem, at mange af de bygninger, der er blevet brugt i filmen, de er blevet revet ned, og stedet er blevet lavet fuldstændig om. Her er stationen, hvor Pasberg han leder efter Charlotte Borg, og det er på Hyng station. Når jeg nu alligevel var i Dragør, tog jeg lige et smut forbi Dragør Kirke, hvor Dirch Passer ligger begravet. Dirch Passer døde den 3. september 1980.